Hej og velkommen til den her video. Så i dag der tænkte jeg, at jeg vil lave sådan en slide-samling, eller hvad man siger. Jeg ved ikke, hvordan man kalder det. Jeg kan ikke lige huske, hvordan man kalder det. I hvert fald bare, hvor jeg viser jer, sådan, hvad for noget slide jeg har. Og vi starter med, at jeg har to stalle. Og til den der stald, der ligger taget der. Og til den der stald, der ligger taget der. For jeg har det ikke rigtig så meget på. Hvis vi starter her i det her hjørne ved siden af din stald, så har jeg sådan en bog her, hvor der er alt slag i, og der, ja, den har jeg egentlig bare til at ligge her. Så har jeg mine to loombands, sådan paletter, eller hvad man siger, og jeg har også nogle loombands deroppe. Og dem har jeg sådan for også at lave gamasjer og grimer, og bandager og klokker og sådan noget til hastene. Så det er rigtig smart, at man kan bruge det. Og jeg kan godt lave nogle videoer til jer, hvor det er, jeg viser, hvordan man kan lave det. Og så har jeg her indenunder sådan en her, hvor der har været de der elastikker på. Og den har jeg bare lige der indenunder. Så har jeg en vaskeplads her, og der er lige nogle kattehår på, fordi min katte godt kan lide at lege med det. Hvor der er sådan en vandslange, og så er der sådan en, man kan binde dem fast i. Og den har jeg bare her bagved. Så har jeg så den her stald her, og jeg har det sådan, at der er to heste i hver boks. Fordi så går det op ved nogle af dem, og så er der nogle af dem, der går i løsdrift. Så de går to i hver boks. Og der har jeg så dekoreret de her døre lidt, og det er sådan nogle døre, der sådan, så kan man vælge at åbne den øverste, og så hvis man skal have dem ud, så kan man åbne dem hernede. Og så er der sådan to ringe her, som de kan bindes i. Og så her indeni, der har jeg simpelthen sådan noget, det er faktisk bare sådan noget smult, fordi jeg har nogle dværghamster. Men det her går de så ikke i, og det er derfor, at jeg bruger det til at have i boksene til dem. Og så har jeg printet noget sådan noget høpapir bare ud fra indsiden af, og klippet det ud i sådan nogle høblokke, så de har noget at spise. Og herinde, der kan man så også åbne en boks der. Så det går i lidt af det her sådan savsmuldstræ-agtigt noget. Og der er også bare tre bokse. Og så er der en dør her. Men altså, jeg bruger den ikke rigtig. Jeg ved ikke, om jeg tror måske mange af ved, hvordan den her stil ser ud. Så. Yes. Så har jeg hernede imellem de to stald her. Så har jeg først den her, hvor jeg har sådan gamasjer og bandager og klokker og alt sådan noget i. Meget til benene af det hele. Og så har jeg så det her stativ her, hvor der hænger, ja, det falder til i det der, hvor jeg har sådan her, som jeg bruger som longegjorde. Og så har jeg nogle kordeoer her, som jeg måske ser for min rideleje, som jeg bruger til kordeoer. Og så har jeg sådan en grime her, der faktisk er gået i stykker. Jeg har kun en af de der slag-grimer tilbage, som der ikke er gået i stykker. Jeg har haft to grønne, men det gik også i stykker. Så det er virkelig, virkelig nederen, og jeg ved overhovedet ikke, hvad der skete, siden at de gik i stykker. Men det er virkelig nederen, fordi den brune, det var helt klart min yndlingsgrime. Så den har jeg bare gemt, og så kan det altid være, at man kan finde noget, man kan bruge den til. Men ja, og der hænger også en kordeo, jeg har lavet ud af loombands. Så det er bare på den. Så er der heroppe sådan en ting, hvor man kan hænge dækkene eller sådan noget på. Der har en masse træktår, som jeg har lavet ud af loombands. Og så har jeg sat sådan en lås på, så kan de sidde fast i grimerne. Og jeg kan også godt lave sådan en video til jer med, hvordan man gør det. Men det hænger bare der. Og så har jeg to strilekasser her. I den ene her, der har jeg sådan ekstra grimer og nogle rævgrimer i. Og over den her, der har jeg fire striler i, som jeg bare har i den. Der sidder din fast. Men der er sådan to sorte, som er sådan nogle bløde striler. Og så er der to blå, som er sådan nogle plastikstriler. Så, jeps. Hvis vi så går videre herover til den anden stald, så har jeg fire bokse i den her, hvor der som sagt går to i hver. Og det her er nok min yndlingsstald. Jeg synes, den er så flot. Der er en dør der, og der er mange, der vender deres ud af, men det gør jeg ikke, fordi jeg synes, det er lidt nemmere, når man bare sådan kan styre det hele herinde.
Men der er sådan en boks der her, hvor der står nogle navneskilte på, men navneskiltene går jeg ikke rigtig efter. Det var bare i starten, da jeg ikke havde så mange slejkeste, at jeg gik efter navneskiltene, men det gør jeg ikke nu. Men der kan jeg sådan kigge ud over, og det der med dem her, det er, at man bare lige skal løfte dem lidt op, og så kan man trække dem ud, og det er mega, mega smart. Og de går selvfølgelig også i det der, og de har så to bunker hø, og det ved jeg faktisk ikke, hvorfor de her ikke har. Jeg har noget ekstra hø, det er, man lige må lægge derind. Så har de en madgrybe og sådan en vandkop. Og så har de også en dør til ud, men den bruger jeg ikke rigtig ved nogle af boksene. Så hænger der en sadel og et hovedtøj ud for hver, og her der hænger sådan et blå sæt. Dem har jeg to af, men I får også det andet se. Og så hænger der lige sådan en ting, der jeg nogle gange sætter på. Og de hænger på sådan en smart ting her, hvor der så er sådan en krog herinde til hovedtøjet. Og det er sådan en, der jeg nogle gange sætter på sadlen. Men det er også super smart, at man kan have det her ind i stallen, og yes. Hvis jeg går videre her til den anden boks, så hænger der bare en af de her brune sadler, og jeg tror, der er mange, der har dem her. Ja, og så herover, der har jeg sådan en med et lille underlag til. Og her, der har jeg så sådan en, jeg leger så altså sådan, at det er en dressursadel. Og ja. Så har jeg herover, så leger jeg ligesom, jeg skal have lavet sådan et lille, en lille kasse, hvor der jeg har foderrum i. Men lige nu, der står fodret bare her, hvor der jeg så lavet, som om der er et foderrum. Vi har den her kasse med æbler og gulerødder og sådan noget i. Så har jeg en lille spand, dem har jeg to af, men den ene, det ved jeg faktisk ikke lige, hvor jeg har. Så har jeg to af sådan nogle foderposer. Noget med noget piller og noget havre og sådan noget i. Og det sidste så bare så virkeligt. Så har jeg en kost og en grev. Og så har jeg noget hø. Og så har jeg så nogle kasser her, de går nok ikke for slik af. Men de her gulerødder, de er heller ikke for slik. Men dem, der ligger der, de er for slik. Men der er majs og alt muligt andet. Og så ved siden af, så har den her blå Adidas skoæske. Og derinde, der har jeg et sadelrum mere. Eller sådan til de sadler, der kan hænge ind i stallene. Og det ser måske lidt rødt ud herinde. Tingene falder også nogle gange ned. Men der, hvor sadlen hænger på, det er faktisk bare nogle sugerør, jeg har klippet. Og så har jeg sådan stukket dem ind i kassen. Og der har jeg sådan en børnesadel. Og så har jeg en brun sadel mere. Og så har jeg sådan en cowboy-agtig sadel. Og så en blå sadel mere. Så har jeg sådan nogle plejemidler og sådan noget her fra det der hedder Playmobil af. Og så har jeg nogle underlag herinde, jeg lige kan vise jer, som jeg selv har lavet. Hvis det hele ikke lige falder ned. Jeg har de her underlag, jeg selv har lavet. Jeg har den her, hvor jeg har taget et hjerte på. Og et rødt et. Og sådan et lille et med nogle hvide blomster på. Sådan et sort net-agtigt. Og så sådan et blåt og grønt og hvidt et. Så det har jeg bare derinde i hjørnet. Så har jeg alle mine mennesker til at ligge her, og så har jeg faktisk alle hestene på foldene her. Dem, der går herover, det er dem, der står inde i den her boks, og de kommer ind om natten. Og hvem, der så går i den her sådan orange og lidt brune indhegning, de går ind i den her stel. Jeg tror, jeg kom til at sige boks over den her, men jeg mener stel. Og så der, hvor den der kasse står, der er ved den gule indhegning, det er de heste, som der går i løsdrift. Og ja. Hvis I godt sådan vil have en video, hvor jeg fortæller om mine slikheste og viser, hvad for nogle jeg har, så vil jeg meget gerne enten like den her video eller skrive det ned i kommentaren. Og så herover der har jeg så en springbane, som min katte lige har været ved at lege lidt med. Og så i den der kasse, jeg kan lige gå herover, der har jeg så alle mine springting. Og hvis I også gerne vil have en video med, hvor jeg viser, hvad for nogle springting jeg har, så må jeg også meget gerne skrive det ned i kommentaren eller like den her video. Og så herinde, der har jeg sådan, sådan noget spring, noget som i indhegning og noget stævne. Noget, men det bruger jeg kun, hvis der jeg holder stævne, fordi det fylder ret meget. Så det har jeg bare derinde. Så ja, jeg håber, I kunne lide at se med i den her video. Og hvis I har videoforslag til, hvad der I gerne vil se, så må I meget gerne skrive ned i kommentaren, og så vil jeg rigtig gerne lave videoer til jer nu, hvor det er sommerferie. Men jeg håber, I kunne læse med i den her video, og
så husk bare at like den her video og abonnere på min kanal. Og så vil jeg meget gerne følge min Slike Instagram og mine andre Instagrams. Men jeg skal nok lige skrive dem ned i kommentaren, hvad det er, de hedder. Men tak fordi I så med, og husk at se med i næste video. Hej hej!